Ja, de synger i en julesang, at julen var lige til påske, og så kommer det vildige svar. Det passer ikke, at der imellem der kom fasten. Og det er jo heller ikke rigtigt, at julen var lige til påske. I gamle dage, så startede julen jo først med en aftenfejring den 24. og så ellers første juledag og 12. juledag. Og så slutter det her til Hellig Tre Konger. Og derfor så tænker jeg, at nu står jeg jo foran en ny juletræ, som har stået siden julen og indtil nu her, fordi at nu skal vi have det slukket. Nu er juletiden over. Og julen, den er jo grundlaget for alt det andet, vi har i kirken. Altså, uden jul, så var der ingen påske, og uden jul og påske, var der ingen pinse. Og på den måde, så hænger det hele sammen, og der spiller det med hele året. Men selve julefejringen, og i hvert fald træet, man kan sige, glansen er gået lidt af, altså hvis jeg sådan rigtig ryster nu, så vil der komme en hel del på gulvet. Og det gør der jo så også om lidt. Men på Hellig Tre Konger, der fejrer vi, at det blev synligt for alle folkeslag, hvem Jesus er. De vise mænd kom fra Østerland. De var ikke jøder, de var ikke kristne, de var stjernetydere. Men de tog det glade budskab med, og det er vi så også sat til at gå videre med. Og derfor, når vi så puster lys ud, så er det jo klart, at juletræet mister sådan lidt sin glans. Ikke så nemt. Men vi har en enkelt sang, den står ikke i salmebogen. Og jeg vil spare jer for at synge den for jer, men jeg kan godt lige sige, hvad der står i den. Der står, at vi bærer lyset ud og sætter det i stage. For lyset er Guds gave til alle mørke dage. Kom med, kom med, bring lys, for verdens lys er kommet. Vi rækker lyset frem, det skinner som en dråbe, er ind i nattemørket og får os til at håbe. Kom med, kom med, bring lys, for verdens lys er kommet. Vi synger lysets sang, og når den er forstummet, er glæden stadig hos os som efterklang rundt. Kom med, kom med, bring lys, for verdens lys er kommet. Så selvom vi lukker for julen, så lever julens glæde videre. Så glædelig jul, glædelig påske, glædelig pinse, glædelig det hele.